Goddag og velkommen. I den her video vil jeg vise jer, hvordan man kan lave en opstablingsormefarm. I det her tilfælde ud af nogle gamle legetøjskasser, men i virkeligheden kan du bruge hvilken som helst kasser, bare man kan stable dem oven i hinanden. Det vil være en fordel, hvis I har nogen, hvor lyset ikke kan trænge igennem, ligesom de kan i dem her, da ormene ikke kan lys. Men jeg har simpelthen valgt at male mine med kalkmaling i stedet for at blokere for lyset. Det jeg har gjort, det er, at jeg har startet med en ganske almindelig skruemaskine og et 8 mm træbor og boret en masse huller nede i bunden. De er boret med en 3-4 cm mellemrum. Det kommer så ikke så nøje, men masser af huller med rimelig afstand. Det samme har jeg gjort op i toppen, for at den ligesom kan have en luftgennemtrængning. Har jeg boret en masse huller heroppe i toppen også. Og det har jeg gjort i begge sider. Og så har jeg dækket det med noget tyld her, men du kan bruge en sæknet eller hvad end du vil. Og det er simpelthen for at forhindre, at fluer skal flyve ind i og lægge æg og andre ting. Det er sådan set det, den består af. Dem har jeg jo så lavet 3 kasser af, som du kan se her. Og princippet er så, at jeg har taget en ganske almindelig kasse her, som jeg vil bruge nede i bunden. Der er ikke boret huller i, fordi den skal bruges til at opsamle et såkaldt ormejuice, som er overskydende væske fra alle dine madrester og ormene, der tisser og andre ting, som vil opsamle sig hernede. Og det kan du bruge direkte som gødning ved, at du skal selvfølgelig fortynde en lille smule, fordi ellers er det for stærkt for de fleste planter. Men super god gødning. Så det har jeg valgt, at selvfølgelig vil jeg samle det op og gemme det. Så den nederste kasse uden huller, og så lægger jeg en sten ned i, for ligesom at lave noget afstand, når jeg nu sætter den første kasse ned i. Sådan så luften stadig har mulighed for at trænge ned og op igennem, og ud igennem siden her. Fordi at de organismer og bakterier, som faktisk er dem ormene lever af, som er med til at opløse dine madrester, de skal bruge ilt for at kunne dannes. Og det forhindrer samtidig en masse stærk lugt, du ville få ellers, hvis det er, at der ikke kan komme ilt ned til dine kasser. Princippet er så det, at du fylder ormene hernede i, og med madrester, og efterhånden som de lige har lavet om til ormekompost, vil de rykke sig længere og længere opad. Når de er ved at være oppe i toppen, vil jeg bare sætte den næste kasse ned oveni, og begynde at fylde madrester heri. Og i løbet af kort tid, så vil ormene befinde sig oppe i den her kasse. Når de så er ved at være oppe i toppen af den her kasse, vil jeg tage den næste kasse og gøre det samme med. Når den er et stykke op, så ved jeg, at nede i den nederste kasse er de 100% rent ormekompost. Og den vil jeg så tage og tømme ud i en beholder, eller bruge det direkte ude i køkkenhaven, eller hvor jeg nu vil bruge det. Og så bruge den her kasse til at sætte op i toppen igen. Til de her kasser har jeg beholdt et af de originale låg. Der var godt nok et hul her i midten. I mit tilfælde gør det ikke noget, fordi det kommer til at skulle stå i mit styrerum, for at jeg kan bruge det året rundt på grund af temperatur og andre ting. Så jeg har bare valgt at lukke det igen, for at fluer ikke skal kunne flyve hernede i. Men havde det nu skulle stå udenfor, så har jeg nok valgt at lukke det her helt, sådan så regnvand ikke kan trænge ned i det og lave et uheldigt miljø til din orme, plus at fortynde alle de her gode næringsstoffer, som de efterhånden får lavet hernede i. Så det er lidt princippet med opstablingsormefarmen. Følg med i næste video, og der vil jeg vise jer, hvordan at man får ormene til at bosætte sig herinde i. Så